tidligere på RSC. Graham Bris er ved at varme op til en fodboldkamp. Her er lige et gyldent spørgsmål. Hvorfor lægge så meget vægt i at træne, når vi ved, at en fodboldspillers eneste våben mod fjenden, det er at lægge sig ned på jorden og råbe? Det er grunden til, at jeg elsker golf. Fordi i golf, der kunne man aldrig nogensinde finde på at tackle hinanden. Hej alle sammen og velkommen til denne episode af Svære Danske Sætninger, som jeg har bragt tilbage, fordi jeg har min islandske ven på besøg den her uge, som er ekspert i dansk. I kan sikkert huske Ragnar fra nogle af de gamle videoer, han har været med i. Mine venner, de hjælper mig altid med at gøre rent. You look so excited. Jeg tager dem selvfølgelig også, fordi jeg skal jo lige blære mig med, at jeg er ordbogs her. Den første, det er Fars Flotte Fløjte. Fars Flotte Fløjte. Altså, han burde faktisk kunne lide det her, fordi han er bøsse. You know what you said? Pretty sure I understood that. Yeah. Sorry. Den næste, det er flinke fiskere, flint fiskere, friske fladfisk fra fjorden. Easy. Det skal nok blive godt, det her. I hate you, the one who put that in. Flinke fiskere, flint fiskere, friske fladfisk fra... Wait, I will get it eventually. Flinke fiskere, flint fiskere... Fiske, friske, flot. Sorry. Måske skal jeg bare gå herover, så griner jeg ikke. Hjælper det? No. Oh, okay. Jeg forlader bare lejligheden, så. Just go away. I'm taking over your channel now. Flinke, fiske, flint, fiske, friske, flot. Hvad er fisk for fjord? Yeah, I'm just gonna quit. Du er ynglig. I have no clue what that means whatsoever. Det gør jeg heller ikke. Jeg spiller bare smart. Okay, det næste, det er en lusing, flere lusinger og alle lusingerne. Altså, jeg bad om svære danske sætninger. Jeg bad ikke om, at I skal indsende jeres problemer derhjemmefra. Altså, I'm a woman beater myself, so I can't help with this, you know? Sounds like my childhood. En lusing, flere lusinger og alle lusinger. Det næste, det er... Oh, Jesus. Hippopotamus transcripte... Knip dig selv. Det Even you're having a problem reading that. Det bøjer, der er jo ikke nogen, der kan læse det der. Hippopotamus transcripte... What? Hippopotamus transcripte... Du troede det her, det var svært. Prøv lige at se den her. Oh, Jesus Christ. Bølge Højskole Undervisnings... Differentieringsundersøgelses... Beskrivelses... Dokumentations... Praksis... Afslutnings... Fest... Lavkage, bæreres, maskemaskine, papegøj, kursusvejleder, papegøj, hvad? Is that an actual fucking sentence? Folkehøjskole undervisningsdifferentieringsundersøgelseske... something. Oh, Jesus. Don't laugh. Lokomotivfører, kasket, skyggekant. Jeg tror, jeg fik... Lokomotiv... Lokomotivfører, kasket. Og jeg er helt dagen, altså. Jeg har ikke noget liv, så det. Lokomotivfører, kasket, skikkekant. Ha! If you can't do the next one, I don't know what to do. Ævle. No, it's actually ævle, it's not ævle. Du fejler. Ævle. Den næste. Fie Laursen er verdens mest stabile rolleideal. That's what I'm supposed to say. Ej, jeg vil faktisk ikke have, at du skal sige det. Røbekongens gruppe er en gammel hermafrodit. You really expect me to say that? Yes! Oh, fuck. Røbekongens gruppe er en gammel hermafrodit. Hvad er en hermafrodit overhovedet? Okay, You probably scarred him for life. Lille lille vejen hjem til lille lille ville. I thought it couldn't get any worse, but just did. Lille lille vejen hjem til lille lille ville. Ja, yeah, ved du hvad? Jeg sagde jo, han er ekspert. Det var alt for denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, I nåede videoen. Hvis I gjorde, så husk at smide videoen et like. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Ellers så ses vi selvfølgelig igen på onsdag. Is there anything you want to say to my darling fans out there? No. Okay.